Når man så har været ude på en flyvetur, det kan være en ren hyggetur eller en konkurrencetur, så lander flyet igen i Skrydstrup, hvis man altså når helt hjem igen efter en tur ude i landet. Hvis ikke man kan nå helt hjem, så kan man lave en såkaldt udlanding på en egnet mark på ruten. Udlandinger er helt normalt inden for svæveflyvning og foretages normalt på egnede områder, som piloten udser sig på turen. I skoleflyvningen trænes der i at udse sig velegnede landingspladser og at foretage udlandinger på marker på betryggende vis. Har vi meldt af til tårnet? Ja. Når alle er landet, og det går mod slutningen på en flyvedag, afholder dagens instruktør en debriefing, der har til formål at kigge tilbage på dagens begivenheder. Samtidig sikres det, at der er ryddet op, og alle bygninger er aflåst, og at flyfeltet efterlades, så andre kan bruge det. Hvis der herefter er tid og lyst til det, nydes der en kølig øl eller vand i et kammeratligt samvær, hvor dagens højdepunkter diskuteres. Hvis vejret tillader det, tændes der op i grillen, og en pølse eller nogle gode bøffer indtages i hyggelig samvær med kammerater og eventuelle familiemedlemmer. Både ægtefæller, kærester og børn har mulighed for at deltage i det hyggelige samvær. Indtil nu har vi kigget på, hvorledes en normal flyvedag forløber, men hvad skal der egentlig til for at kunne tage et svæveflycertifikat og dermed sætte sig alene op i et svævefly og tage ud på en flyvetur? Grunduddannelsen til svæveflycertifikat er delt op i 2 trin, A og B. Minimumsalderen for at lære at svæveflyve er 14 år. Der er ikke nogen øvre aldersgrænse, i det du blot skal kunne opfylde helbredskravene. Som ved alle andre ting, der skal læres, tager det også lidt længere tid at lære at svæveflyve, når man kommer lidt op i alderen, men det er ikke nogen hindring. På trin A lærer du de helt grundlæggende principper i at føre et svævefly sikkert rundt i lufthavet. Det foregår i et 2-sædet træningsfly med en erfaren instruktør i bagsædet og dig selv som elev i forsædet. Når du kan beherske flyet 100%, flyver du alene for første gang, det vil sige, at du går solo. Det sker typisk efter 70-100 flyveture. Jo oftere du flyver, des færre ture skal der til, da man så ikke glemmer så meget fra gang til gang. Det er bedst at møde op mindst 1 gang om ugen, gerne oftere, hvor du typisk får 3-6 flyveture. De første mange gange du kommer i klubben, vil der uvilkårligt dukke en masse spørgsmål op. Spørg bare løs, du vil altid kunne få svar på dine spørgsmål. Inden du kan flyve alene, skal der bestå en teoriprøve, og du skal have et helbredstjek. Ingen af delene kræver noget specielt, og det er heller ikke nogen hindring at bruge briller. Efter at være gået solo, kommer du over på trin B. Her går det ud på at få noget rutine i stort set de samme øvelser som på trin A. Den store forskel er, at her foregår træningen i et ensædet svævefly under vejledning af instruktørerne, og med enkelte kontrolture med instruktør i et 2-sædet fly. Blandt andet skal du prøve at lande på en mark ude i terrænet, sammen med instruktøren i det 2-sædede fly, en såkaldt udlanding. Senere i ens karriere som svæveflypilot vil du helt sikkert komme ud for at skulle lande på marker rundt omkring i fædrelandet. Det sker typisk, når termikken den slipper op. På trin B er der en mere omfattende teoriprøve, der skal bestås. Undervisningen foregår 1-2 aftener gennem 2-3 måneder i vinterhalvåret, hvor der ikke flyves, og det er klubbens instruktører, der underviser. Selve undervisningen udføres gratis, men undervisningsmaterialer skal du betale for. Der undervises i fagene flyvelære, materiellære, meteorologi, love og bestemmelser, aerodynamik og menneskelige ydeevner og begrænsninger. Efter afsluttet trin B aflægges en praktisk prøve over for en hertil godkendt instruktør, en såkaldt S-kontrollant, og når prøven er gennemført tilfredsstillende, kan du få udstedt dit S-certifikat, som svæveflyvecertifikatet hedder. Det er også muligt at lave grundskolingen på et motorsvævefly i stedet for et normalt svævefly, så du kan erhverve svæveflycertifikatet på motorsvæveflyet i stedet for. Fordelen ved denne uddannelse er, at den ikke er så tidskrævende som en traditionel svæveflyuddannelse, og derudover har du medindflydelse på, hvornår du vil skoleflyve, da der ikke kræves ekstra mandskab ud over instruktøren til at starte.
Klubben råder over et tosædes motorsvævefly af typen SF-25C Rotax-falke, som er udstyret med en motor på 100 hestekræfter og som har en marsthastighed på 160 km/t og kan flyve ca. 600 km på indtankfyldt benzin. Udover at kunne slæbe de almindelige svævefly i luften, kan det også bruges som et normalt svævefly ved at standse motoren og flyve termik på samme måde som almindelige svævefly. Motorsvæveflyvning er en billig form for flyvning sammenlignet med almindelig motorflyvning, da en flyvetime kun koster ca. en tredjedel. Motorsvæveflyet kan flyves med et svæveflyvecertifikat, men er man indehaver af et A-certifikat, kan det flyves på samme betingelser som et motorfly. Når du så har taget S-certifikatet og stadig er interesseret i en fortsat udvikling og uddannelse inden for svæveflyvning, kan du tage forskellige kurser. Det første aktuelle kursus er et VHF radiokursus, der uddanner piloter til at kommunikere med flyveledere i de store lufthavne ved hjælp af radio i flyene. Dette kursus strækker sig over en vinter og afholdes om aftenen. Derudover er der mange andre muligheder. Der er for eksempel kunstflyvning, hvor nogle svævefly er lavet sådan, at de kan tåle de samme kunstflyvemanøvrer som almindelige fly. Eller flyvning i bjergeområder, hvor svæveflyet kan komme op i meget store højder ved at udnytte vinden, som presses op langs bjergsiderne. Det er også muligt at omskole sig til ultralight-fly. Siden starten af 2010 er der kommet ultralight-fly i klubben, og der skal ikke mere end ca. 5 timers omskoling til, for at man også kan flyve i denne type fly. Svæveflyvning er for alle: skoleelever, studerende, håndværkere, professionelle piloter, pensionister og for alle aldersgrupper. Er du blevet interesseret i at prøve en svæveflyvetur, så er det muligt at få en passagerstart sammen med en erfaren pilot. Det er naturligvis også muligt at blive medlem, og kunne du tænke dig et prøvemedlemskab, før du melder dig ind som permanent medlem, så har du også den mulighed. Prøvemedlemskab er for 1 måned og inkluderer 10 flyveture, som du flyver sammen med en instruktør. Vil du vide mere om svæveflyvning, svæveflyveruddannelsen eller medlemskab i klubben, kan du enten henvende dig til et af medlemmerne i klubben, eller kigge ind på klubbens hjemmeside på oyfss.dk, hvor der også er kontaktinformation til klubben.